Du tror, at du har det. Men Gud, han ser om dig en anden virkelighed. Har du den skræk i dit hjerte? Tænk, om jeg ikke er et Guds barn. Jesus, han taler til lærjungerne, ikke til farisæerne, men til lærjungerne i Matthæus kapitel 7, vers 22. Matthæus 7, vers 22. Jeg har som oftest tænkt, at han taler til farisæerne der. Men det gør han ikke, da han taler til sine lærjunger. Mange skal sige til mig på den dagen, Herre, Herre, har vi ikke profeteret med hjælp af dit navn? Og med hjælp af dit navn drivet ud under andre, og med hjælp af dit navn gjort mange kraftgjerninger. Men, da skal jeg sige dem sandningen. Jeg har aldrig sendt jer. Gå bort ifrån mig, ni lagløser. Den her, den svider langt ind i hjertet, eller hør. Jeg skulle ønske, at jeg kunne stå her og sige, at det er en minoritet, som Jesus her taler om. Det er et fåtal i det kristne gemenskab, om hvilket man kan sige, at dette er virkeligheden. Nej, det er faktisk ikke det. Jesus, han siger, mange skal sige. Så av disse, som er samlede for at høre forkyndelse om honom, blandt dem skal det findes mange, som på den ytterste dag kommer frem til Jesus og siger, Herre, Herre, har ikke vi? Og så bør de berette om alt, som de har gjort i Jesu navn. Kommer du ikke ihåg, Jesus? Jeg søgte jo den her ågræsklipperen tillsammans med grannen. Jeg var indirekt anledningen til, at du nu har et til barn i din himmel. Kommer du ikke ihåg det, Jesus? Var inte det fantastisk? Det måste väl ändå vara ett tecken på att jag lever. Se vad jag har gjort, Jesus. Jag står inte och underminerar styrkan och välsignelsen i trons frukter. Det gör jag inte. Och den som säger att nu underminerar han totalt det som vi kallar trons frukter, de har missförstått vad det är jag vill säga. Det jag vill säga, det är grundlaget för din frälsning finner du inte hos dig själv, utan hos Jesus. Grundlaget för din frälsning finns inte i dina så kallade kraftgärningar. Den frukt du menar du har burit. Men det finns i att det på Golgata mellerste kors hängde en man av egen fri vilja. Han som var utan synd. Han hängde där på grund av dig. Det är anledningen till att du är ett Guds barn. Det är friheten. Friheten i Kristus för dig. Det är att du träder ut i ljuset. Du träder ut i Guds ljus. Och så ger du honom rätt. Den dom du fäller över mig, Gud, det som jag menar jag kan, den är rättvis. När du säger att jag i mig själv inte kan för att frälsa mig, så har du rätt, Gud. Det är sant. Hos mig så hittar du synd på synd på synd på synd. Och jag vill lägga allt framför dig.
Og så vil jeg takke dig og prise dig for, at du vil vise mig din son. For det er så, det er for den, som løfter frem alt i Guds lys. Han får blive let frem til Kristus. Han, som har gjort alt det, som inte du og jeg kunne gøre. Jeg har gået vilse i mit manuskript, og jeg har en sindsel over, at jeg har sagt det, jeg vil sige. Dog så vil jeg citere et herligt vers, som gang på gang har blivet mig til trøst. Det er ikke et bibelord, det er en salmvers. Og det taler om mit forholdende til Jesus. Det er en trøst til mig, og det håber jeg også skal være en trøst til dig, når du tænker om dig selv, at jeg er så dårlig, og så udygelig, og så elendig, at jeg våger ikke komme frem til Jesus. Jo, du skal med stor frimodighed gå frem til Jesus og tage imod hans gåver, for nu skal I høre, allihopa, hvor fint ni passer ihop. Du som freden mig forkynder, du en frelser, jeg en synder. Du med ammen, jeg med bøn. Du med nåden, jeg med skammen. Ak, hvor vi to passer sammen. Du Guds salvede, Guds son. Du Guds salvede, Guds son. Det er som totale modsætninger, når man i det her salmverset nævner, hvem Jesus er og hvem jeg er. Du som freden mig forkynder. Du, Jesus, du er en frelser, og jeg er en synder. Totale modsætninger, eller hør. Du kommer med amen. Det betyder, det er sandt, det står fast. Jeg kommer med en bøn, Jesus. Vil du frelse mig? Ja, sagde Jesus, det vil jeg. Amen. Det er sandt, det står fast. Du kommer med nåden, Jesus. Jeg træder frem for dig med bare skam. Ak, hvor vi to passer ihop. Hvor vi to passer sammen. Du Guds salvede, Guds son. Den salvede, det er han, som har gjort til kung. Det er han, som har magten. Han har autoriteten at frelse dig. Jeg vil afslutte med et enkelt vers fra Johannes første brev, der vi redan har grebet lidt grann. Vi har jo læst i kapitel 1, vers 6 og vers 7. Jeg vil læse vers 7 igen, og så vil jeg lægge til vers 9, som en trøst og som liksom en riktning og peke ud for os, om vi vil bevare os i tro. Om vi vandrer i lyset, liksom han er i lyset, så har vi gemenskab med hverandre. Og Jesu, hans sons blod, rener os fra al synd. Og vers 9. Om vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så at han forlåter os vores synder og rener os fra al uretfærdighed. Det skal du sige til dig selv, det her. Når djævlen han visker i det døra og får dig at tænke, jeg ved ikke rigtigt om jeg våger løfte frem alt i lyset. Hvad skulle ikke Jesus sige, om han virkelig fik se alt som bor i mit hjerte? Til dig vil jeg sige, han ved redan om det. Han venter bare på, at du skal komme og lægge det frem for hans fødder. Gør du det, så gælder det, som står her i vers 9, det gælder for dig. Det er ingenting, som jeg hitter på. Du får slå op i din bibel selv. 1. Johannes brev, kapitel 1, vers 9.
om vi besender vores synder, er han trofast og retfærdig, så at han forlåter os vores synder og rener os fra al uretfærdighed. Nu vil vi knippe hænderne. Jesus, vi takker dig for, at det er sandt. Det er vidnesbyrd, som vi gang på gang får læse om dig i ordet. At du er den, som har betalet for al vores synd, al vores skyld. Vi beder om, at du vil komme til os. At du vil tage vores hjertan og gøre vores hjertan mjuka. At du vil forvandle vores stenhjertan til mjuka hjertan, som vil tage imod dig. Slippe ind dig i varje vrå, i varje vinkel, i det hørn længst ind der som allermørkest hos os. Jesus, kom du med dit lys ind i vores hjertan. Kom du og afsløj os. Klæd over os, så vi står helt uden ære frem for dig. For så er der bare en, som kan få ære, når det er dig, Jesus. Klæd over os, så at vi ser, at vi helt og holdet er beroende af dig. Og låt dog lovsang i vores hjertan vækse frem. Taksomhed over, at vi får høre dig til, Jesus. Vi beder dig om, at du vil låte dette fløde over i vores hjertan, så vi ikke kan holde tyst med, hvem vi tilhører. At du skal være vores stærkhed og vores glæde og vores stolthed i vores liv. Så vi vidner om dig. Så at vi går den vejen, du vil, at vi skal gå. Velsign du denne her forsamlingen. Velsign hver og en, som er her i dag. Og Gud, du ser, om det findes en eller flere, som behøver løfte frem saker og ting i lyset hos dig. Vi beder om, at vi ikke skal få sove, inden vi har fået klarhed i, om vi har olie på lampen. Væk du os, inden det er for sent, Gud. Det beder vi dig om i dit eget navn. Amen. Tack Herre för ditt levande ord och tack Hans för det du delade. Vi sjunger så psalm 40.
Tänk att det finns någonting som gäller för alla människor, det Hans predikade om. Tänk att det finns någonting som erbjuds till alla människor på hela vår jord om du blott tar emot. Tänk att det är samma Jesus, samma Herre överallt. Så därför låt oss tacka och be. Lägg ner ditt bekymmer som trycker dig här. Lägg ner det för Jesus, din frälsare kär. När natten dig höljer, o stilla din själ. Och säg det för Jesus, och allt ska bli väl. Hör oss när vi tillsammans ber Fader vår. Fader vår som är i himmelen. Helgat var det ditt namn. Tillkommer ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herre, välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Guds Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi sjunger så den sista psalmen.